Hej, mit navn er John Lindgren Hansen. Jeg er tandlæge i Strandvejens Tandklinik. Jeg vil gerne fortælle lidt om ASB, som er absolut smertefri bedøvelse. Det vigtigste er, at når man starter, at man tager et godt tag her i kinden, og så rusker man. Bliver ved med at ruske, og så lægger man bedøvelsen lige ud for tanden, samtidig med, at man rusker, så hele kinden står og hopper. Og man lægger en halv tubule, og det, der er vigtigt, det er, at man kører den langsomt ud, så svarende til en hastighed, hvor man når at tælle fra 1 til 15, langsomt, sådan der. Når infiltrationen den er lagt, så skifter vi over til vores intraligamentære pistol, en Henkeject, og der skal lægges 4 punkter rundt om tanden. Og vi starter med at lægge de 2 mest bukale punkter. Der kører man kanylen ned langs med tanden, indtil man rammer parodontalspalten, og der lægger man så et klik. Det, der er vigtigt, det er, mens man lægger klikket, for det første, at det gøres langsomt. Nummer 2, at man kan mærke, at der er modstand. Hvis ikke der er nogen modstand, så betyder det, at bedøvelsesvæsken den går ud til alle andre sider, og så bliver tanden ikke bedøvet. Hvis ikke man kan mærke den modstand, så tager man kanylen lidt tilbage, flytter den en anelse, og så placerer den igen. Og så prøver man at klemme, indtil det er, at man kan mærke, at den fornødne modstand den er kommet. Og så lægger man så det andet punkt herude, bukalt også, og til sidst en linkvægt, de sidste 2 punkter. Nu er tanden fuldstændig bedøvet, og man kan gå i gang med at arbejde med den med det samme. Nå, hvordan var det så? Var det slemt? Nej, det var faktisk rart. Ja. Første gang jeg har prøvet, at det ikke gjorde ondt. Ja. Man sidder faktisk og venter på, at der lige kommer det punkt, hvor det gør lidt ondt. Men det var der ikke. Det var der ikke noget af? Nej. Det var dejligt. Overhovedet ikke. Så har vi gjort, som vi skulle. Jeg synes, det er super.